jeg har været pædagog i 20 år og passe små børn og sådan noget. Og der følte jeg sgu ikke, at jeg var på min rette hylde. Men når jeg har noget, når jeg skriver og ud og læser op og arrangerer ting og sådan noget, så føler jeg, at det er min rette hylde. Jeg har det godt, jeg føler mig blandt ligesindede. Jeg kan lide at skrive. Jeg er inspireret af, at da jeg var ung, så var det beatforfatterne, de amerikanske beatforfattere, Jack Kerouac og Allen Ginsberg og Lawrence Ferlinghetti, og også, selvom han ikke var beatforfatter, Charles Bukowski. Og så sådan en som Dan Turell herhjemme og Klaus Rifbjerg også. Men nu har jeg efterhånden læst så meget, så der er meget, der inspirerer mig. Og jeg har ikke lagt mig fast på nogen stil, jeg skriver bare. Så ja, digte, erindringer, satire, så ja. Jeg bilder mig ind, at poesi kan sige noget ligesom filosofi, men mere kortfattet. I lige en sætning, den kan karakterisere et menneske eller en begivenhed, eller sætte noget på plads ganske kort og præcist. Og det mener jeg, det er derfor, jeg elsker at læse poesi. Det er fordi, der er så meget sandhed og skønhed, og også nogle gange fandme i voldsked. Man kan putte hvad som helst i et digt. Det er så ikke sikkert, det fungerer, men i princippet kan man putte alt muligt i. Så, ja.